Så er det eddermame blevet juledag, var det den 24. I skal selvfølgelig have en ekstra lang dejlig video, og I kan selvfølgelig stadig nå at købe noget merch. I kan nok ikke nå at få det en juleaften, altså. Så går det nok. Velkommen alle sammen, glædelig jul, god juleaften, og lad os køre med en lækker lang video lige til jeres ansigt, simpelthen med noget farm. Jeg er glad for, at jeg har fast husleje på 3.000 om måneden, så det indebærer alt. Åh ja, hvor lille er den lejlighed, Mart? 3.000 er der ingenting. Hold da kæft. Det er fandme billigt. Holy shit, mand. Men det mindste er benzin og diesel ved at være til at betale igen. Ja, ja, det er ikke så slemt mere, som det har været. Hvordan fanden får I det så billigt? Bor I et skur, eller hvad? Der er meget ikke lige fra en anden flyttede jeg hjem til familien igen. Ah, på den måde. Det er derfor. Bare nok. Det kan være, jeg skal prøve at spørge Mo, om jeg kan flytte hjem. Jeg vil gerne flytte hjem igen. Giv jer ikke på ui mere. Det er fandme, det er for farligt, som sat dernede med det. Mo og jeg vil hjem. Ej, jeg skal også over have sprøjtet derovre, mand. Det er noget satans shit, det her. Jeg ved godt, lejlighed er sygt billigt herovre i Jylland. Det var også det. Altså, jeg overvejede bare at flytte til Fyn. Om ikke andet. Bare flytte til Fyn. Jeg har næsten accenten anyways. Who cares, altså. Flå til det der Fyn der. Bare bo der lidt. Chill lidt af. Ikke? Bare slap lidt af i kroppen. Hvad laver den sovemaskine? Ej, for fuck's sake. Han havde været færdig nu, hvis han ikke havde været så fucked, altså. Jeg synes også, det gik lidt langsomt. Det var som om, det ikke rigtig var noget. Ja, men jeg ved det godt, men jeg startede ham, men så har han ikke startet, fordi at, ja, whatever. Ingen ved, det alle snakker om. Bare fordi man har Sjælland tatoveret på ryggen, så kan godt være, at der sidder nogen og tænker, det er da ikke rigtigt, du har det. Og det er det kraftedme. Jeg har Sjælland tatoveret på hele ryggen nu. Det fylder hele ryggen. Jeg har Lolland Falster som røvgevier. Ja, det har jeg sgu. Det er sgu en sand historie, du. Så er det godt. Ikke også? Kan I forstå det, tja? Lad os se. De må også være ret stolte over, hvad det er det. Vi kan gerne se det. Jeg kan godt lige vise jer det her. To sekunder. Der er jo Lolland Falster. Hvad siger du så? Og så kan jeg gøre sådan, så har du resten af Sjælland. Fucking true story, Chan. Det er det sgu. Det er så ok. Ja, det er fucking grineren. Jeg kan godt fortælle dig, når du tager i byen og siger til folk, jeg har Lolland Falster tatoveret som røvgevir, så siger de, ej, det har du altså ikke. Lad nu være med at være fjollet. Så siger man, det har jeg kraftigt med. Det er the conversation piece of a lifetime. Det er det. Det er det altså bare. Det er kraftigt. Det er det for mig. Så kommer der gang i byturen nu. Er det ikke dyrt at køre til Panda? Jo, det er det. Det koster mig 400 kroner hver vej. Det er 800 kroner i alt, tror jeg, at køre herover. Til gengæld, så sparer jeg en helvedes masse, når jeg er her, fordi mad og sådan noget, det betaler Panda. Så på den måde, så betaler jeg ikke så meget for at være her. Altså øl og kaffe, det betaler Panda også, men super sød, ikke? Og så hjælper jeg hende med alt, hvad jeg kan hjælpe med at vaske op og gøre rent og hænge ting op til hende og sådan noget, ikke? Så hun har sin du ved, hyggeting, ikke? Og Tyskland mellem ballerne, ja. Ej, jeg sparer ret meget, når jeg er herovre, så det, jeg ved ikke, det går sgu nok lige op, om jeg er her eller ej. Men det kommer så til at blive noget lort med de fucking jul. Pedel, det lyder ikke så godt. Kan du ikke kalde mig dirty slavedreng i stedet for? Hvorfor er det, de nægter at så det der område der? Det var super sært, mand. Så tager jeg bare helt foråret. I don't care. Fik du låsbolden af forden? Ja. Det viste sig, at den top, der fulgte med, den passede på. Men der sad sådan en lille kapsel ud over bolden, der fik den til at ligne en normal julebold. Og den skal man lige tage af, før man så kan sætte den der speciale låsebold på. Det vidste jeg ikke. Så der lignede jeg en kæmpe idiot. Da jeg kom ned til mekanikeren, så siger jeg, jamen du sprøjter den der af, så kan du få fat i den. Satans, sagde jeg så. Men det, der så skete, det var, at mine vinterdæk, eller vinterhjul, de viser sig så simpelthen, at mønstret har rejst sig på dem. Så jeg skal have 4 nye vinterdæk igen. Det er så dumt.
Jeg købte 4 nye dæk til Corollaen, så solgte jeg den. Så købte jeg 4 nye dæk til Hyundai'en, og nu skal jeg så have 4 nye dæk til fucking Ford'en også. Jeg har købt så mange dæk i år, det er helt sindssygt. Jeg tror, jeg købte over 16 dæk i år. Rejser sig, hvad fanden med det? Jamen det er, hvis du, jeg satte dem på, og så kørte jeg til Jylland, og så går jeg høre det, sagde zoom, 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 zoom. Og så er det simpelthen fordi, at mønstret har rejst sig på dækkene. Det vil sige, at mønstret er ikke længere flat, ligesom dækoverfladen. Det går sådan buer lidt og rejser sig lidt og sådan noget. Det er noget rigtig lort. Jeg tror aldrig, jeg har mødt nogen, der er så sexet, at de kan give deres dæk rejsning. Idiot. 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 Ja, vi kommer nok ikke til at høste, før det her lort det begynder at tage lidt fart. Vi skal også have en sprøjter, jo. Vi skal også have lort og sprøjter, Chan. Hvad var din første bil egentlig? Det var en Volvo 340, som var bygget på en DAF med bagstræk. Hvad mærke vil du have, og hvad er maksbudgettet? Jamen, det skal være det billigste lort, der findes. Det skal være det absolut billigste pis, der findes i universet. Aller billigste, Palle. Maksbudget, det er 0. Det er 10 kroner. Ikke også? Så kan du arbejde rundt om det. Ikke også, Palle? Så sprøjt den. Jeg har ikke nogen traktor ledig. Jeg har ikke nogen traktor ledig. Det var lidt dyrt at investere i det her markdrift her. Så han siger, at han vil have Hancock-dæk på. Er det noget billigt lort? Jeg glæder mig lidt til at se, hvad den her den mark den giver i... i udbyt. Jeg håber, vi kommer til at tjene. Der skulle gerne være 100.000 i korn her, eller så kan det simpelthen ikke lade sig gøre, og så bliver det er for dyrt. Hej, Gekse Chat, henter Farmers, det kan jeg. Hvad lover du? Vi er i gang med at forsåde vores første store mark. Og det, der er problemet med den, det er egentlig, at jeg ved ikke, om det er nærmere med at gøre os fallit, inden vi får den i gang. Vi er ret langt nede i penge i øjeblikket. Jeg tror, folk skal være glade for, at ukrudtsmiddel ikke fungerer på samme måde i farming, som det gør i virkeligheden, fordi holy shit. Fylder vi sgu lige sprøjten. Jeg kunne ikke lade udropstegn, når jeg havde soundbot kørende. Rip den på Discord, når jeg bliver ved med at spille den samme lyd. Ja, det er lidt irriterende. Gex giver alt og alle rejsninger. Jamen, det lyder lækkert. Det gør det sgu. Det at se dig spille farming minder mig om de gode tider, hvor du spillede farming 13 med Nico. Fandme fedt at se igen. Er det ikke lækkert? Og vi har startet det her map, der hedder No. Altså, det er jo et mod. Det er et modded map, der hedder No Man's Land, og det er et kæmpestort map, hvor der ikke er noget. Der er bare natur, og så kan du selv anlægge dine marker og din gårde og sådan noget. Og indtil videre, så har vi lavet en græsmark herover, som vi bruger til at drive noget fordrift. Og herover på den anden side, der har vi lavet en kæmpe mark. Herover på den anden side, har vi lavet en kæmpe mark, som vi skal have nogle afgrøder på, ikke? Det bliver skide godt. Det er en lyd, der råber og laver ørekatser. Det er ikke så rart, Vabis. Jeg er glad for, at du ikke kan afspille den herinde. Tusind tak efter 100 bits, fyren. Så kan vi sgu lige i gang med at præsprøjte, du. Det burde vi så kunne se herinde i, jo. Er det her, ikke? Her skal det bare tromles, og herover der står der... Der står ikke, der er kommet ukrudt endnu, men han kan godt sprøjte. Nå, lad os prøve bare at give den en præventiv sprøjtning. Det burde være effektivt nok. Hvor mange timer har du det safe game indtil videre? Sådan cirka 12, tror jeg. Kommer der så mere farming i fremtiden? Ja, vi spiller farming fra nu af frem. Jeg har ikke planer om noget andet end at spille farming. Er det der med at have ansatte standard, eller er det et mod? Det er standard. Der kan du hyre folk. Jeg styrer ikke traktoren endnu. Det er de ansatte, der styrer dem. Lige så snart han har sprøjtet hele marken, så er vi good to go. Den er gøde, og du ved det hele. Der står godt. Her kan du se det. Ukrudt, det vokser. Kan I se det? Herover. Ingen ukrudt. Det skal ikke pløjes en skid. Den er fuld af lort, den der. Savner du at være landmand? Nej, ikke rigtigt, nej. De der arbejdstider, man har som landmand, det der med, at man skal, altså ens liv skal være ens arbejde, det kan jeg ikke. Det bryder mig ikke om. Det gør jeg sgu ikke. Hele sommeren forsvinder jo arbejde. Det går godt, du tjener masser af penge, men altså, hele din sommer forsvinder også, ikke? Når du overhovedet ikke fuldfører din opgave, gider du fortsætte med dit arbejde? Jeg ved ikke, det er som om marken er lidt sær første gang, men
Jeg kan i hvert fald se, hvor jeg har pløjet hen. Men det er som om marken er en lille smule sær første gang, man... du ved... Første gang, man tager... Altså, man plejer den, ikke? Så jeg tænker, næste gang, at vi sår marken og sådan noget, så tror jeg, at den opfører sig en lille smule mere normalt. Det er også noget af, der er pløjet, noget af, der ikke pløjet og sådan noget. Det er lidt... Har du nogle store jobs inden for nærmeste fremtid? Nej, det har jeg ikke. En af mine kollegaer røg ind i en fræser. Brækker alle knogler fra foden til hoften, så er jeg til at holde da kæft. Altså, jeg plejer at ligge på fartgrænsen, når jeg sprøjter, og skulle nede gå galt. Edmandsland, ja. Det der er blevet pløjet, skal ikke sprøjtes. Ved du hvad, vi giver den næste år. Jeg føler lidt, vi brænder penge af lige nu. Hvorfor de ligger ned igen, altså? Så sover vi sgu et par måneder, chat. Jeg har godt nok også nogle udgifter, hva'? Det er lige før, vi ikke har råd til at sove en måned mere. Shit. Jeg kan godt se pløjningen, den påvirker det lidt. Jeg er nødt til bare at prøve at se, om vi kan sove en måned mere. Hvis vi ikke kan sove en måned mere, så er vi nødt til at sælge noget tøj. For at få det til at løbe rundt. Jeg tror heller aldrig, jeg har hørt noget om deres sprøjter. Altså, tænker du på Hardy, eller hvad? Hardy laver sgu da noget okay, mente jeg da. Vi brugte dem sgu da der, hvor vi var. Jeg tror, de var glade for dem. Ja, det er lige for, vi ikke har råd til at sove. Vi er godt blevet til at sælge noget... uld, snart, eller noget tøj. Og nu forsvandt forbindelsen til min... Ej, jeg kan ikke gå i stor skærm, fordi den er gået i lort. Der kom den. Okay. Nice. Så man skal trykke en app. Det der R der, det skal man åbenbart trykke. Fair nok, nu virker det. Jamen, det var, man skulle trykke hver gang for hver palle. Det var sådan lidt mærkeligt. Lad os se, hvor langt vi er kommet nu. Ja, vi plantede rapsen der, eller såede rapsen der. Det vil sige, at vi kan høste den i samme måned om et år. Okay. Så lad os slukke den der. Og så lad os sove. Den crackboost, den er ikke dejlig, mand. Er fucking lækker, mand. Den er pisse billig jo. Altså, den koster $17,000. I stedet for de der farmhouses, der koster 75. Ja, 75, skulle jeg så sige. Det er, jeg bliver afbrudt af en kat deroppe og æde et eller andet. Okay, det kan høstes næste måned, tror jeg. Det er lige om lidt. Når der er blomst på, det er altid inden man kan høste dem. Og så kommer den der forbandede insektskadedyr der, som hedder en glimmerbøs. No kidding, Chan. Det værste, der kan gå i rapsplanter, det er glimmerbøsser. Jeg tror så snart, de laver det navn om, hvis jeg skal være helt ærlig. Det kan godt være, der kommer noget LGBT-community over eller andet. Og siger, hov, man skal ikke associere skadedyr med... Ja, det ved jeg ikke. Hvorfor er det, der ikke kommer så mange nye paller her? Hvad sker der her? Der er kun 4 paller. Lol, de kommer ind i. Lol. Okay, så de står faktisk løst derinde. Ah, det er fandme lækkert. Det er jo mere realistisk nu. Så har de endelig fået lavet et ordentligt mod nu. Det er jo mega cool. Så kan man lige skubbe dem. Sådan der. Det. Okay, nu kommer der sgu da noget... Vi får sgu da noget... Sgu da noget tøj lavet her, man. Holy shit. Skide fedt. Hvornår er det, vi kan høste den? Er det ikke nu? Det ser moden ud. Jo, det kan vi satme. Så regner det jo. Det er jo klart. Vi kan ikke høste den skide, når det regner. For satan. Noget pis. Det var nok en af de ting, jeg håbede mest på, dengang jeg var ansat som landmand. Det var nok, at det ville regne så helt vildt, som man går alt fri, ikke? Men jeg savner The Hacker, selvfølgelig er det. Velkommen til, mand. 13.000 på vej nedad. Satan, så tror jeg ikke, vi kan sælge det endnu, Tjern. Hvorfor fanden kan jeg høste i regnvejr? Mindre udbytte. Det var lige det der ord, jeg lige ledte efter. Så ikke bare spole tiden lidt op og håbe på, at det går over det regnvejr der.
det nye silo er blevet bedre. Ja, ja, altså de siloer, vi havde derude, det var jo ancient. Det var jo med lufttømning. Så det vil sige, der var sådan nogle kanaler i gulvet, hvor der blæste voldsom luft i, og det skubbede så kornet hen til, til huller, der var placeret hen i enden. Men det støvede jo helt sygt jo, og det virkede aldrig særlig godt, så du rendte jo rundt i total støvhelvede. Altså forfærdeligt. Det var absolut forfærdeligt. Det var et fucking helvede, altså det der lort der. Det er jeg glad for, at jeg ikke skulle ud og battle med i øjeblikket. Der vil jeg hellere have de der store siloer, hvor de automatisk har sådan en auger, der kører rundt ned i bunden og tømmer hele lortet. Det er meget bedre. Hvor meget får vi egentlig det her? Ej, det er sgu ikke engang skide meget, hva'? 4.000 liter. Og hvad ligger prisen på lige nu på raps? 1.500 i farmshoppen. Og så er der en anden... Wait, what? Ah, man kan købe det der. Okay, så man kan købe det derover. Det er egentlig meget sjovt, man kan købe afgrøder også. Nå, så spørgsmålet, skal vi pløje, eller skal vi bare begynde at så igen allerede nu? Det er ikke sjovt at have allergi, chat, det kan jeg godt love jer. Jeg vidste slet ikke, hvor slemt det var, før jeg selv fik det. Jeg reklamerede jo for, det der er lidt sjovt, det var i gamle dage, der reklamerede. Jeg havde en kampagne sammen med Husum for parfumeallergikere i gamle dage. Og der snakkede vi rigtig meget om alt det der parfume og sådan noget der. Men jeg havde ikke selv parfumeallergi, og Husum havde heller ikke allergi overhovedet. Så det er svært at sætte sig ind i. Men nu har jeg også fået ekstremt psykopatisk parfumeallergi. Altså jeg kan dårlig nok tåle roll-on. Det er jo altså, det er så neutral. Eller ej, altså, det er jo fuldstændig sindssygt. Så jeg forstår fandme godt folk, der struggler med parfumeallergi eller allergi generelt. Det er ikke sjovt. Det er det sgu ikke. Jeg er selv ekstremt allergisk over for pollen, så jeg kender godt til det. Er det irriterende. Og hasselnød også. Det smelter også godt, sådan hasselnød der. Så spørgsmålet, vil vi køre med bare ligge noget oil radish, og så når vi på et tidspunkt er klar til det, så sår vi noget nyt igen, så springer vi det over måske. Og lader det ligge med efterafgrød på et år. Sådan, så vi kan fortsætte med vores fordrift og tjene nogle penge. Det virker ikke til, at vi bliver rige af det raps der i hvert fald. Og vi kan jo heller ikke engang læse det af. Vi har jo ikke nogen silo jo. For satan da. Nå, Pongo hælder vi så fan. Gud. Der er også den anden hårde, den er lidt mere voldsom. Fuck, vi har ikke nogen silo, det har jeg slet ikke tænkt over, mand. Vi kan ikke opbevare det her nogen steder jo, Chan. Hvad fanden gør vi? Er vi nødt til at sælge til lortepris? Det bedste tidspunkt at sælge tøj er i juli, august, september, oktober. Du kan få helt op til 1.900 for en palle. Altså, det er på normal økonomi, eller hvad? Og hvad er vi lige nu? Kom nu med det fucking tøj. Der var den. Ja, marts, april, maj, siger den her. De måneder, du nævner, det skulle være, det var det dårligst. Så står der 18.000 herude, det fjerner 11.000 her. Okay, så 18.000 er det højeste, den kan ramme. I hvert fald, hvad den har ramt. Men lige nu, der er den godt nok ikke noget at råbe hurra for. Den er på 13.000. Så tror jeg ikke, vi sælger det. Så må vi sælge rapsen her, for at kunne holde gården i gang, og så gemme det andet. Til teorien kunne vi sælge det her, fordi vi bruger det ikke til noget. Vi får kun 22.000 for det. Godt nok peberet. Hold da op, de koster. 100, det har jeg ikke engang råd til. Du kan købe en helt billig silo fra No Man's Land. Er der sådan en? Hvor meget kapacitet? Den har 200.000 liter. Jamen, det er jo så det, vi må gøre jo. Så må vi køre med pølselortet her. Der ikke har en skid kapacitet. Hårde tider, Tia. Det er sgu hårde tider, du. Du kunne sælge noget af det tøj. Nej, vi sælger det til makspris. Vi skal have maks for det, du. Skål. Du skal ikke tippe den silo med den trailer, du har. Ellers tænker jeg... Du kan ikke til... Ej, nu stopper det. Det kan jeg sgu da heller ikke. Men skal jeg lige teste? Om jeg på en eller anden måde kan snige den der ind over. Og jeg kan godt læse af. Det ser lidt mærkeligt ud, men jeg kan godt. Okay. De skal nok have ny mad, de der goats der. Flyder det med sexlegetøj i lejligheden, eller hvad? Ja, det gør det lidt. Vi er nogle svin. Det er vi simpelthen. Så skal vi bare have spolet nogle flere måneder. Lige så snart... Ja, nu er vi så godt nok i gang med at soil radish, men jeg tænker ikke, der er nogen forskel, om vi spoler en masse måneder af det. Hvis vi har tænkt os at spole en sæson over anyway.
Vi skal også høste alligevel, så vi kan ikke spole, før vi har høstet, så... Kæft, hvor er det grimme, det siger. Det kan du også tre... Følger det med, eller hvad? 10.000 liter raps i. Sådan, det er du. Det er hårdt, det er hårdt tid. Skulle være lækkert, så må vi se, om vi kan tjene nogle penge på det her på et tidspunkt. Hvad plejer raps egentlig max at give? Det har de jo addet nu. Så man kan se maksimum og minimumspris, hvis man trykker space. Så vil se, den højeste, den har været på, det er 1.200. Og den laveste, det er 800. Og vi ligger på 900 eller sådan noget, så vi skal op på de 1.200. Og så er der 475 seere. Hold kæft, jeg er blevet kendt igen, chat. Kan I se det? Jeg er blevet fucking kendt igen. Det er ham. Der er ingen tvivl om, det er en stor sag, det her. Og det er det nye merch, måske, eller hvad? Ukendt Energy. Kom ud på fredag, Black Friday. Er det en lokum cisterne? Det bliver, altså, det er det nye merch. Det bliver fucking nice. Der er også t-shirt med det her. Mand. Hvad siger så? Shit, mand. Brrr. Det er fandme cool, det er. Det virker rimelig kompliceret, det farmingslaser. Ja, det er det også. Hvis ikke man spiller farming, hvis man ikke kender til landbrug, så er det kompliceret. Det er det. Der er meget, man skal tænke over. Man skal tænke over markerne og deres altså, niveauet af gødning, og niveauet af pløjning, og niveauet af trumling, og niveauet af lime. Og du skal tænke over, hvilken afgrøde, hvornår du sår den, hvornår du ikke sår den. Prisernes fluktuering, hvornår du skal sælge, hvornår du ikke skal sælge, om du har plads til alt det, du gerne vil sælge. Og sådan noget. Det vi gør nu, det er, at vi sår en efterafgrøde på marken, og grunden til, at vi kan køre med såmaskinen direkte oven på den høstede mark, det er, fordi den har en hav foran, så i virkeligheden så stupsår, kan man kalde det. Og fanden, har det, der er et andet term, er der ikke? Det er ikke bare stupsåning, vi laver lige nu med efterafgrøde. Det er normalt heller ikke en vogn, man vil køre med ud i marken, det her. Altså, hvad er mod? Altså, det der med, jeg tror ikke, det er mod med skilt, koster en skid. Okay, så det der er fedt, det er, hvis man pløjer, så sparer man faktisk også skulle sprøjte for ukrudt. Kører den pløjfri? Ja, det kan man også, men altså, jeg tror, du får mere. Altså, det der med at pløje, den tager jo ikke super lang tid, hvis du har en stor nok traktor til det, altså. Jeg havde overvejet, om vi skulle ud og investere i en kæmpe traktor på et tidspunkt, men det bliver også... Ej, Vabys! Hvad fanden er det der? Hvad er det der? Nej! Dit fucking svin. Møg svin. Møg svin. Satan. Tak. Mange tak, Vabis. Nå, lad os lige gå ned og læse det her, om ikke andet. Ellers kører vi sprøjt, der kun sprøjter ukrudtet, og ikke hele brænden, så sparer du mange liter ukrudtsmiddel, men det kræver precision farming. Ja, okay. Ah, der var den. Tak skal du have. Det var bare tipsite. Tusind tak, fellow boy. Lidt mærkeligt, man skal vælge siden, når det bare kommer ud i bunden, men ja, fair nok. Whatever. Hvordan ser det ud herinde? Er de stadig med, de her smukke forbasser her? Det kan godt være, de ikke kan få maden, når den er deroppe. Det skal ind sådan her. Ja, det skal den. Okay. Jamen, I'm sorry. Så. Damn, du er så stærk, Kexy Boy. Ja, ja. Det er min farmer, han har exoskeleton på. Det er et mod. Kalder det exoskeleton farmer mod. For første gang i en slutrunde spiller Danmark uafgjort i VM og EM. Hvad fanden betyder det? Det er jo helt op til dig selv, selvfølgelig, ikke? Det er, om du har lyst til eller ikke har lyst. Det kommer an på, Alexander, om du føler, du får noget af det. Om du føler, at du støtter noget, du godt kan lide. Eller et eller andet. Gaming Lagen Channel, du smider 5 gift subs. Holy shit. Tak skal du have, bruh. Tusind tak, fyr. I fucking love you. Det ved du, mand. Ukendt energy, mand. Ja, tak, mand. Jeg kan ikke forklare det, ikke? Tusind tak skal du have. Du får lige en skåler i... Danny, du dejlige menneske. Du er kraftedet med dejligt. Det skider jeg på. Uploads, han er også helt op at køre, mand. Han er fuldstændig, han er hypet smadret, mand. Hvor der kommer der mere RP, det gør der ikke for nogensinde igen, faktisk. Jeg tror ikke, der kommer RP nogensinde igen. MMA, det tror jeg sgu ikke.
RP, det er drænende. Det er meget drænende, og jeg gider det ikke. Hvad er Minecraft? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg har prøvet at spille det en lille smule for at se, om jeg fik gløden tilbage igen, men det gjorde jeg ikke. Minecraft, det er desværre ved at være lidt brændt af for mig. Jeg gider det sgu ikke i øjeblikket. Jeg synes ikke, Minecraft er særlig fedt. Altså, det er det sgu ikke. Jeg ved ikke engang, kan I huske det engang, at jeg downloadede alle de der mods der, hvor man fik sådan en trailer med to vogne og sådan noget fancy noget? Det var sgu da cool. Jeg ved ikke, hvorfor han ikke gider så lige det der. Det er sådan lidt mærkeligt. Det er som om, lige der er et par stykker hernede af marken, der ikke tæller sig mark. Jeg ved ikke, hvorfor. Men det siger jeg en god gang, men jeg tror, det vil have godt af at blive pløjet helt lortet. Jeg tror, det vil have godt af at blive pløjet. Det kan godt være, det er den træstup der. Skal vi prøve at se, om vi kan fjerne den, eller hvad? Det giver en meget god mening, for jeg mener også, der var et par træer her. Der er den, ja. Du har sgu ret. Så er der været det herover, eller hvad? Jeg synes bare ikke, der er nogen her, men den er måske ikke fucket her. Så ikke, jeg kan se nogen træstup. Herovre. Der ligger lidt træ her, men det kan da ikke være det. Så nu håber jeg, at han bare kører ind over det der pløjede der og tænker, yes, endelig en ordentlig mark. Det ser udenbart ud, som om det virkede. Det skulle bare pløjes. Jeg ved ikke, hvad der er gået galt der, siden det ikke tæller, når alt det andet gør, men ja. Det var, fordi jeg har fræst noget der på et tidspunkt, eller andet, jeg ved det sgu ikke. Jeg har sgu ikke råd til så meget i øjeblikket, Chad. Vi er sgu fattige. Vi er sgu fattige i øjeblikket. 100 bits fra Forop. Tak skal du have, fyr. Tusind tak. Har du fået det der sommelmod endnu? Nej, jeg tror ikke, det er lavet endnu. Jeg tror ikke, der er nogen, der har det problem endnu, at de ikke kan bruge det nye sommel-ting, desværre. Man kunne godt lidt have drømt om, at der var andre, der ville have samme problem, ikke? Nej, den skal jo egentlig bare stå derovre ind, og så skal den skal vende, den skal jo slet ikke tømmes. Den skal jo i virkeligheden fyldes, fordi at vi skal jo læse dagen, og prisen bliver rigtigt. Det var helt dumt, jeg bare stod og tømte den så. Sådan der, så er den om ikke andet klar til at sælge, når det er. Men det, jeg gerne vil, jeg vil jo gerne i gang med at lave alle de der træting. Det vil jeg gerne i gang med sammen med Patricia, ikke? Det kunne være hyggeligt. Så det er målet, at vi skal til at lege med træ og sådan noget der. Hvor mange penge nåede du er? Hvor meget, mange timer nåede du i RP, inden du gik død? Skyd på en 3-400 måske. Men No Man's Land skal man jo selv pløje de marker, man vil have, eller der er nemmere måde. Der er en nemmere måde. Du kan bruge et landskabstool, men det koster mange penge, og det er derfor, jeg ikke brugte det. Jeg pløjede jo hele marken. Men du kan, hvis du går hen. Construction. Så kan du gå ind i landscaping, så kan du gå ind i malarbejde, så kan du tage den her, det er et mod, og den laver pløjet jord. Så du ikke behøver at gøre det selv. Der er jo en sommel, du kan købe. Ja, men den kan ikke gøre det hele. Hvorfor gik du død i RP? Skriv ud til en RP. Forop smider 500 bits, mand. Tusind tak skal du have, fyr. Mange tak. Tak så mye, ja. Hvad fanden er det, vi skal jo bygge en stor gård? Det her, det er jo den midlertidige gård. Vi skal bygge en større gård på et tidspunkt. Hvor der skal jævnes ud og laves barker rundt omkring, og små træer, og vi skal have et lille sted og sådan noget der. Jeg nåede 1600 timer RP, før jeg gik ud af det. Jamen, jeg ved ikke, hvor mange timer her RP. Jeg kan ikke tjekke det, fordi at, jeg har ikke det der mod åbent, når jeg spiller. Så på min Steam, der siger den, at jeg har 4 timer i RP. Og det håber jeg fandme ikke er rigtigt, fordi så har det med taget lang tid, de 4 timer der. Det har taget rigtig lang tid, og 4 timer kan godt gå rigtig langsomt. Det er ved at blive juleaften nu, når I ser den her video. Klokken er 15 stykker. Og jeg vil bare sige tak for et super godt år, og tak fordi I har været så skide søde og følge med i Farmix-sagen. I må meget gerne skrive, hvad I synes, vi skal begive os ud i nede i kommentarfeltet dernede. Så jeg håber fandme, I har den bedste juleaften, I overhovedet kan få. Altså, jeg har lavet en ekstra lang video i dag, simpelthen en halv time. Du sammenklippet på perfektionistiske manier. Altså, det bliver ikke meget mere. Altså, det er perfekt. Kan I have en rigtig dejlig juleaften? Mit navn er Gex. Og den er lavet i dag. Den er dukfrist, den her. Vi snakkes. Ha' det godt. Hej.